Yes, god aften. Så klokken lidt over 8. Lad os tage et glas cola. Jeg ligger og kigger på noget YouTube og nyheder på Twitter. Jeg har slet ikke set Netflix nu. Men jeg vil lige gøre det inden TV-avisen. Klokken 21. Se Star Trek. Så kan dagen er så gået et sted roligt, men så det kan godt være en eller anden gang efter mange år måske, når jeg stopper på YouTube om 10-20 år, hvis min YouTube-kanal stadig er et eller andet mærkeligt, jeg opdagede, folk synes, det er sjovt, lige pludselig. Lige pludselig får flere millioner visninger. Så, men hvis det ikke er sket, på 8 år, så tror jeg ikke, det kommer sådan lige til at ske. Så jeg tænker på den der YouTube-kanal, Anton V. Det var en mand på Sverige, som havde optaget en video på 2 minutter fra en elevator. Selvfølgelig videoen har lavet, så får 65 millioner visninger. Så det går nok lidt mærkeligt, men det siger bare sådan, hvad YouTube er jo. Nå, det siger også folk, som bare uploader et eller andet tilfældigt, der har 3 subscriber, lige pludselig ende med flere millioner subscriber. Det faktisk kan jo så forandre deres liv fuldkommen, jo. Det er jo så kun, det er jo godt for dem, jo. Men det er så ikke for særlig mange, der sker. Man skal altså ikke bare regne med, at man uploader et eller andet til YouTube, og man får flere millioner subscriber og 100.000 om måneden, jo. Men det er jo bare som nu, man skal bare have par 100.000 subscriber og nogle millioner visninger. Så skal man have et par videoer, der er rigtig mange visninger på. Et par videoer, der er gået sådan halvviralt med nogle millioner visninger på. Så nu, det er sådan nogle, der fisker subscriber der til en YouTube-kanal. Jeg ser ham der, Anton V. kanal, der har video på mange videoer over 1 million. Han har så også videoer på 2.000 subscriber. Men jeg synes bare, det er mærkeligt, at videoer med en mand, der kører eller en tog eller en bus, kan få mange millioner og mange 100.000 subscriber. Så er der så nogle andre, nogle unge mennesker, nogle kvinde mand, der laver en video om sin dagligdag. Og så får 100 engang nogen som helst subscriber og ikke nogen visninger. Men at Danmarks største YouTube-kanal, det er jo så en mand fra Jylland, der sidder og graver med en gravko. Har mange 100.000 ved Danish Constructions Machines, som jeg ikke kan stave til. Yes, men jeg vil gå i seng nu og se Star Trek. Jeg vil lige